have dig til nu, det er, at vi skal have Kamano til at gå frem på din skænkel. Han skal lære at svare fremad. Så du skal gøre det, at du klemmer hælene ind mod hans side. Og begge hæle skal klemmes samtidig. Så du får et tagpunkt. Så det tagpunkt er klem. Værsgo. Flot. Ja, dygtig. Ja. Okay. Så er det Kamano igen her. Prøver vi en gang til. Du holder bare stadigvæk godt ved i sadlen. Ja. Okay, er du klar? Så. Samme tagpunkt. Klem. Dygtig. Ja, flot. Meget dygtig. Sådan. Det vi prøver en gang til. Værsgo. Ja, flot. Meget dygtig. Okay. Og prøver sidste gang. Værsgo. Ja, flot, Petra.